Det, der gør det anderledes end andre HF'er, det er jo selvfølgelig, at det her fællesskab, vi har heroppe, hvor på en normal HF eller en anden STX, der tager man jo som regel bare hjem efter skole. Men her, der tager vi jo hjem sammen og laver enten mad, eller ser en film, eller tager ud og surfer, eller et eller andet sammen. Så sådan, det er meget fællesskabsorienteret. Det daglige liv er fedt. Det hele er designet rundt om, at vi skal have en masse tid på vandet, og vi skal stå på skateboard, og vi skal alt det her oveni, at vi går i skole. Så du får ligesom en anden park oveni. Altså, jeg oplever, at vi har tit en SPS-vejleder i klassen til folk, der har brug for det. Og så synes jeg også, at det, vi er en mindre klasse, gør det også lidt mere rummeligt for lærerne at komme rundt. Og jeg synes, det er lidt nemmere at blive set, og det er lidt nemmere ligesom at få hjælp. Og ydermere så har vi også vores fritidsskema, ligesom, hvor vi hver uge så får vi en række aktiviteter, som vi kan melde os på og lave. Vi har en obligatorisk dag efter skole, hvor man ligesom skal med ud og surfe. Og ellers så er det mere sådan et fritidstilbud, hvor man så kan komme med, hvis det er det, man vil den dag. Det er en grundsten i det sociale, at vi har surf og mødes om. Jeg kan godt lide at stå ude i køkkenet og lave mad, og så er der gang i den, og folk snakker og smider stikpiller eller jokes. Vi er den her flok, der bliver så tætte af at være så intimt sammen hele tiden. Man kommer bare hjem, og så er der bare hele tiden mennesker at være sammen med. Du har dit eget værelse, men du har også en fællesstue, hvor der altid sidder nogen, der gerne vil se en film med dig, eller lave mad, eller køre en tur, eller hvad I nu har lyst til. Så det er pissefedt.